Hej og hjertelig velkommen til en helt ny serie på min kanal. En ny serie, der omhandler Arken, der hedder Tilbage med Arken. Arken, det er jo en gammel tysk klub. Nogle af jer kender den måske. En klub, som var tilbage i nullerne, var i Bundesligaen, og der var i anden Bundesliga. Har lagt der for det meste faktisk igennem slut 90'erne og nullerne. Og så i, vi kan faktisk se det her, i 11-12 sæsonen, så leder det ligesom en knæk, hvor de rykker faktisk hele vejen ned til de her regionale rækker, som de ligger i dag. I det, der hedder Fußball Regionalliga Vest. Og ja, hernede har de så lagt, ja, siden 2013, og de har ikke været på vej op. De har haft en enkelt anden plads. Det har været noget playoff, har det måske været i. Og det har simpelthen betyder, at de ikke kommer tilbage igen i den tyske ligasystem. Har lagt ned i det her regional ligasystem i stedet for. Men det er mit mål nu, at Aachen skal tilbage til Bundesliga, hvad jeg synes, de hører til. Og har vi så det hold til at rykke op? Det er jo det der spørgsmål. Det er ikke fordi, vi har en bred trup. Vi har masser af spillere. Vi har også nogle okay spillere, men om vi har truppen til at rykke op i første sæson, det ved jeg ikke. Det er jo noget af det, vi skal sådan finde ud af nu her og teste os lidt frem på. Hvis vi ser sådan lidt på de bedste spillere, de har pt. Peter Hackenberg, en tysk 28-årig central forsvarsspiller. Ganske udmærket tal. Alt 15 i hovedstød og 14 markering, 11 i tackling. God springkraft. Kan blive en rigtig god header. En rigtig tysk midterstopper. Så har vi Vincent Bosen fra Tyskland også. En skarpretter. 19 år. Det er faktisk rigtig godt talent. Er kommet fra Nürnberg. Zwei, altså anden hold i Nürnberg. Også nu mærket. Så har vi Manuel Glovac. Højre kant. Han kommer til at spille sådan en offensiv fløj, har jeg tænkt mig. Kommer også an på, hvad vi får ellers af spiller til holdet. Der er nogle positioner, vi mangler af spillere, men Manuel Glovac, han kommer til at spille den her offensive højre kant. Han har en god teknik. Okay indlæg, 11, det er ikke fantastisk. Men jeg tænker faktisk, i forhold til den her liga, vi er i, så tror jeg faktisk, det er ganske udmærket. Vi har en god målmand, Daniel Saitar. Daniel Saitar, må det være. Libanesisk afstamning. Og han må nok højst syge min første målmand. Han er 23 år. Også en ung spiller. Altså det er sådan lidt det generelle billede af den trup der. Vi har nogle gode unge spillere i truppen. Ikke nogen. Jeg tror ikke, at han er eneste over 30. Og det er jo positivt. Så er der ikke nogen, vi lige bare skal af med. Det eneste, vi sådan lige mangler lige umiddelbart, det er en venstre midtbandspiller. Men ellers, så synes jeg faktisk, på de fleste positioner er vi godt dækket ind. Ja. Centrale midtbaner, der mangler vi også lidt. Der har vi Kai David Bøsing. Jeg tror også, det er en position, vi kan få forbedret en del. Økonomien. 1,2 millioner i balance. Det er ikke fordi, vi har ikke ret mange penge at gøre godt med. Lige umiddelbart. Vi har plus 6.000, vi kan bruge i lønninger. Så jeg tænker, vi skal ud og lege nogle spillere her i den første sæson. Måske have fundet en klub, vi kan samarbejde med os. For at skabe nogle gode relationer til andre klubber. Forventningerne. Det er målet, at vi skal slutte den øverste halvdel af Regional Liga Vest. Okay, øverste halvdel. Det lyder okay. Vi er spået en femteplads lige pt. Og det ligger faktisk ret tæt mellem de top 10 klubberne her. Så det er ikke helt
Det er jo ikke helt umuligt faktisk. Måske en topplacering. Nok ikke en førsteplads, men... Men en topplacering kan vi sagtens få. Og det er jo sådan, i de her rækker, der kan... Hvad hedder det? De... Andenholdene også rykke op. Som det ser ud lige nu. Så ja. Velkommen til Arken. Så må vi se, om vi kan få dem tilbage i de højere rækker igen. Det håber vi selvfølgelig på, at vi kan. Så... Det er blot lige sådan en meget, meget kort intro af serien. Vi skal nok komme tilbage til spilindkøb og så videre, men det er en meget, meget kort intro omkring Arken, og så må vi se, hvad det bane er. Jeg vil vende tilbage til den første ligekamp, Rüdinghausen, efter det transfers og så videre, og forhåbentlig har vi fået sat det hold, vi gerne vil bruge til kommende sæson. Tak fordi I så med. På gensyn. Hej.